Punkerne var en del af 80'erne og samtidig også postmodernismen, da det er en måde at udtrykke sig på. De var ikke bange for, hvad samfundet tænkte om dem. Deres personlige udtryk viste de igennem udseende, hvorimod yuppie er det modsatte af det vilde punklook. De var interesserede i at udtrykke stil og klasse, som I kan se på billeder af det kvalitetsvarer fra top til tå. Vi har 5 boligkollektiver med plads til 7-8 stykker i hver, og så har vi fået alle tiders ungdomshus på Nørrebro. Du får kun noget, hvis du selv er aktiv. Hvis du bliver ved med at vise, at du ikke vil finde dig i noget, ved du hvad for et hus vi fik. Et af dem vi selv besatte, som polisen gjorde os ud af med tåregas og det hele. Postmodernismen handler om at udtrykke sig. Det gjorde man blandt andet gennem musikken og ens tøj. Man udtrykte sine følelser gennem musikken og var ikke bange for at sige noget forkert. På samme måde var det med moden. Man var ikke bange for at gå i noget forkert. Det var det personlige udtryk, der spillede den største rolle. De begyndte at gøre kunsten til en del af bygningerne, for på den måde kom budskabet ud til hele folket. Det ses blandt andet med masser af farver og bygninger i forskellige former. På billedet ser I Michael Strunge. Han skrev sine digte i postmodernismens periode. Han var ikke bange for, hvad samfundet tænkte om ham, som blandt andet også kommer til udtryk i en af hans citater. Jeg hader ikke livet, men verden. Da jeg var ung, fandtes stort set kun punkbøgerne og romanbladet. Hvis man ikke som jeg læste Tarzan og Jane sammen med min fætter. Der var både lidt lir og spænding, men der var intet af det, jeg længtes efter. Andres oplevelse med at være på vej ind i den forunderlige voksne verden. Andres tanker om at være anderledes. Postmodernisme er det personlige udtryk, holdninger og meninger.